Der var engang langt ude i en skov midt inde i Limfjorden, hvor der boede en elefant, som hed Eris. En dag var Eris ude at gå en tur inde i den dejlige skov. Men så stod Eris lige pludselig stille, fordi hun kom i tanke om en ting, som hun havde tænkt på rigtig længe, men hun gerne ville sige højt for en gangs skyld. Og nu var hun endelig helt alene ude i den dejlige skov, hvor hun så bare kunne sige det hele frit. Og uden nogen bekymringer sagde Eris højt og tydeligt i den dejlige skov, at jeg ville så gerne have en ven, som jeg bare kunne snakke med. Sige alt, hvad jeg gerne vil sige til. Og Eris tænkte, hvordan kunne hun få sig en ven? Eris stod stille endnu, fordi hun var stadig en lille bitte smule bekymret. Og lige pludselig, ud af den blå luft, kom der noget gående. Det var en sæl. Og så spurgte Eris, hvad er dit navn, lille sæl? Og sælen svarede straks med det samme, mit navn er Pippi. Og Eris sagde med det samme, hej Pippi, hvordan går det? Og Pippi svarede, det går godt, Eris. Hvad med dig? Jo, det går godt, men jeg keder mig lidt, der er ikke rigtig nogen at snakke med. Og jeg savner en ven. Og jamen, altså bare også snakke med. Sådan, dagligt. Og så sagde Pippi, jeg vil da godt være din ven, Eris. Og så tænkte Eris, endelig har jeg fået mig en ven. Da Eris og Pippi skulle lige til at gå, væltede der et stort træ over Pippi. Eris vidste ikke, hvad hun skulle gøre. Men lige pludselig kom Eris i tanke om en måde, hun kunne fjerne træet på. For hun var jo en elefant, og en elefant har masser af kræfter. Så hun gik hen til træet og løftede træet, sådan at Pippi kunne komme ud. De løbede lykkeligst til deres dages ende.